Ja, du skulle til at angribe, Shakes. Hvad var det for et angreb, du skulle i gang med? Det var sådan et spartanspyd. Det var det, du gjorde før. Ja, og så bagefter så var det Flurry of Hands. Flurry of Hands? Ja, okay. Bare lige for... Så er Kung Fu Master. Bare lige for at trykke lidt på ham. Du rammer. Kan vi lige ind og se her, hvad den giver. Den er ikke særlig meget, den kunne miste kun på 4 eller sådan noget. Jeg vil nemlig gerne have Fury of Blows, det er vist mere end én angreb. Det er lidt lyder sådan. Det er plus 4, så ja, den rammer, men det er egentlig 4 plus 1. 4. 4. Der er jo store, ikke? Ja. Sådan der. Tæv til hatten. Han bløder bare. Han bløder ikke meget, men han er blot et. Så fra det, han havde før, så er 4 ekstra punches. Det er ikke det, der sådan lige slår ham helt ud. Yes. Så er det dig, Krevius. Bloody, det var når det var halv. Det var når det halv. Kan jeg lave en jump attack, selvom jeg ikke vinder det? Jeg har langt mod endnu. Ja, det kan du godt. Altså, jamen, skal vi tage med acrobatic, lave en acrobatic check. Jeg skal ikke ligesom, jeg tør det. Du nævnte en acrobatic, så blev det ikke så smart. Nej, jeg tror, jeg nok er minus 1. Minus 3. Ja, minus 1, hvis jeg ikke tager mig. Vil du plus 5 for skorstil? Ja, ja, minus 1. Det vil se fedt ud. Men har jeg noget, når jeg bevæger mig på taget? Har jeg sådan plus? Nej. Han fjerner sig fra skorstil, så det er minus 5. Men det er også spørgsmålet, om jeg angriber, eller bare på at vælge dem om kul. Vælge dem om kul, ja. Men hvis han bliver vælget om kul, skal han så bruge en tur på at rejse sig op? Og så angribe, eller... Jamen, så skal han egentlig bruge halvdelen af hans bevægelse på at rejse sig op. Men han er jo allerede en melee range, så det er han sådan set ligeglad med. Hvad? Så han kan slå, mens han ligger ned, men det vil sige... Yep. Han kan vælge, hvis I... Fordi han er jo ikke plan om at bevæge sig væk fra jer. Mm-hmm. Så han bruger halvdelen af hans bevægelse for at rejse sig op. Så har han den anden halvdel tilbage til at bevæge sig. Men han har ikke plan om at bevæge sig væk fra jer. Okay, så han slår for det sidste. Ja. Har du ikke flere spells eller noget? Nej, jeg har ikke til sådan noget. Har du ikke en wand? Magic missile? Ja, ikke. Eller andet. Nej, det er værre blevet brugt. En scroll? Nej. Altså, du tøffer jo rundt der på taget i dine clocks. Uden at sige en lyd. Ja, ja. Det ved jeg godt. Så han kan ikke høre mig, så forventer det ikke, og derfor er det plus. Er det det, du siger? Nej. Nej. Synes jeg er sådan men det er godt det står for tæt og så slå ud. Det har en lang stav. Ja, du har en lang stav, så vil jeg så sige, at så skaden halvvejs eller halveret, hvis du forsøger at dampe ham. Det ville bare være mega fedt, hvis jeg løb ud over det tag og prøvede at lave jump. Lav sådan en lego. Altså han prøvede det tidligere. Så sådan lige nakker ham lige i hovedet med. Og en stav. Bedre stats end dig til. Prøv. Det er jo en sats. Ja, vi gør det kraftstejme. Så acrobatic. Det er style point. Og et, og så er det 10. Og jeg ved, jeg har nej, 10, ja, 10. 10, ja. Du springer ud fra taget af med stav held high. Og fordi du lige slog 10, så vil jeg gerne give, at du lander på benene, uden du selv tager skade. Jeg rammer ikke skade. Og så skal du jo slå for at ramme jo. Ah, udmærket. Og så skal du slå 20 år. Og nu er det altså min gas. 14. Plus din stav. Din stav har plusser. Min har 4. Det glemmer hele tiden, det med de våben der. De skal ligge sådan. Attack. Og så din... Nej, svær, attack. Altså. Det er du inde på equipment. Action. Og så staff. Det er plus 1. Så det var 15. Du rammer. Og det er hvad? Det er jo en 6'er. Rammer han for? Hvorfor slukker du det ned hele tiden? Jeg rammer for 15. Jeg skal ned og bruge sit strøm. 1d6 plus 1. 3. Jeg vil gerne give dig en mere, fordi at du lavede den der. Start for effort. 3 for effort. 4. Yes. Sådan der. Han har det ikke så godt igen, men han er stadigvæk oprejst. Booster! Men nu er du jo så in range.
Det er jeg i hvert fald. Nej, han står ikke på talt mere. Nej, han er holdt sådan lidt sådan af ham. Det betyder, at de andre kan høre, hvor der er også. Ja, ja. Jamen, jeg tror, jeg får på at afslutte ham der. Hey, så er det ikke mine tænder mere. Vil du gerne have dem? Jeg skal lige hoppe rundt og tage de andre i stedet for. Nej, bare til ham. Det kan vi godt finde ud af ellers. Han er størst. Altid først. Det er slag, størst. Og det er rage. Jeg siger, han slog ret hårdt lige før i hvert fald, så jeg tænker, det er dumt at tage chancer. 6. Plus styrke, det er 3. Det er plus 3. Plus 4, plus 2. Det? Ja, plus 2 før. Plus 2. Så det er, ja, 11. Det er 11 i alt. Du rammer desværre ikke. Nej, 12, ikke? Nej. 11 lyder rigtigt. Det er plus 5 nemlig. Ja. Ja. Du rammer desværre ikke. Rage ikke med plus. Den er 3 for våben og 2 for rage. Ja. Okay. Så kan du ikke rigtig mere. Så er det ham her bagved der. Ham der står der. Yes, han går over og angriber Shake. Og han tager en claw attack. Han rammer ikke. Og den anden, han løber over og tager. Yes, og det er igen. Hvorfor skubber du ham i den retning? Han rammer. Yes. Åh, oh, det var claw attack. Hvad var det, vi skulle have der? Der skulle vi have 2D. Ja. 6. Ja. Ja. Der. 6 i skade. Damage. Det er sjovt at komme ud. Sådan der. Jeg har et spørgsmål. Yes. Når det er bonus action, mit spiritual weapon, så er det ikke en spade, eller hvad? Nej. Så jeg kan bruge den. Whenever. Yes. Okay, jeg tror, det var spillet til at holde lidt igen. Oh, nej. Hvorfor kan jeg ikke reset på den, eller hvad? Nej. Wow. Skår ud. Det er 10. Hvad er damage på sådan en? Det er en 8. Men det skal ikke. Hvorfor coin 7? Det skal den jo. Ja. Jo, det er det, du har nu. Den er ikke uvanlig. Du har 14 før. Ja. Men du kan med 6 i skade. Det burde være 8, ikke? Og så er den der sacred flame. Ja. Det forstår. Så tager jeg en heal. Sådan. Jeg kan ikke bare hvorfor opdaterer den så ikke hjemme? Ja, det ved jeg da ikke, hvorfor den ikke gør det. Det er en iPhone. Jamen, det er hans, den opdaterer sig automatisk. No. Så. Og det var så. Top of the round. Og nu. Så er det Røge. Han slasher ud igen efter Buster. Åh, han rammer ikke. Han har det åbenbart ikke alt for godt. Han prøver at hamre ud, men. Han kan godt mærke, at kraften lige ved at slippe op på ham. Så er det Karl. Det er det også. Åh, han kan da godt lige sådan snige en skud ind der, gør ikke det? Åh. Han kan i hvert fald nok ham med dig imellem os. Ja, jo. Det her område. Den vil jeg gerne lade gå. Jeg kan vel også godt gå derhen, kan jeg ikke? Men jeg kan ikke komme forbi, jo. Så det er jo. Nej, så langt kan jeg ikke gå her. 20, 25, der er kommet derhen og sådan noget. Ja, du skal gå derhen, så kan du måske. Jeg tror bare, vi tager buen igen. Du prøver buen. Så har jeg også brugt 2 pin. Det er et dejligt lige tal, det var. Det er et dejligt lige tal. Så kan jeg skabe til en enkelt lane bagefter. 16, du rammer. Og 1d6. 6 plus 3, 9. 9? Hold da kæft. Han er i hvert fald død. Og hvad var det? Det var den. Ikke ham, der er den store. Jo, den røde, jeg skrev om. Nå, den røde? Okay. 9. Okay. Han har det ikke særlig godt. Han er stadig ikke særlig godt. Han får den der lige. Og så vil du få det sidste slag nu, hva'? Kræsten ud her. Det er jo så heldigvis Shanks, så han kan få nogle tænder. Så er det. Jeg gule tænder i høj kurs hos. Shanks tur. Det er monster tænder. Jamen, du vil have det kill. Jeg skal bare have det kill. Jeg slår ham en stor røde der med staven. Ja. Overhand. Og så fyrer jeg en spiritual weapon ned på her marker ved siden af. Yes. Efter. Okay. Gem den ind, til du ser, om du misser. Nej, det må man ikke. Okay. Og jeg rammer ikke. Du rammer ikke? Du får ikke det kæde. 10. Du
plus sådan 15. Du rammer på den lille mand. Yes. Så er det 8. Træt og ked. 4. Ja, er desværre kun 4. Ja. Nej. Han, først så stikker du ud, eller slår med ham der, den store der, med den der menneskning. Der er et eller andet, du kan bare ikke ramme ham. Det er ligesom om, at han repeller dig, sådan at du kan simpelthen ikke få lov til at ramme ham rigtigt. Og så når du lige gør det, ah fuck det, kæmpe spyd ned i hovedet på den her. Og puff. Han kunne godt mærke det, men han er stadig ikke blot i. Nej. Hvad så var han stor? Du står. Kom så. Nej! Og det lige der. Det der. Du smadrer ham pust oven i hovedet, så han bliver ned. Nej, jeg står for langt væk. Jeg vil så gerne, at det gælder. Han misser og rammer den anden efter. Du slår med din stav, og så sker der et eller andet, så kommer du bare til at hamre den direkte ned i jorden, så den sidder fast i jorden lige nu, den her stav her. Så du kan ikke bruge din stav i næste runde. Så laver jeg sådan en der, hvad hedder det? Så du kan bruge en action for at hive staven op igen. Ja, men kan jeg tænke på, at næste gang kan jeg så lave sådan en der pole dance, hvor jeg lige svinger mig rundt. Nej, vi kan tage den til den tid. Så er det en booster. Er det så meget, er det noget helt vejen rundt igen til mig? Det er altså noget helt vejen rundt, ja. Okay. Plus 5. Hvor er det trist. Jeg tænker, at det ikke er en under, det der. 8. Har det to søg eller noget? Kan det være, at jeg ramte tavstig med min pind, der jeg gjorde, så var det lidt hoved på ham? Eller du kan sige, at han har ramt med 8, ja. Lige den der, hvor du lige skal lave den der. Klik! Bunk! Nede hovedet, du lyster der. Ja, så er det dens tur. Nej, det er så de der to der. Vi tager den ene derovre ved Shea. Okay. Han har med assassinen i sidste runde, faktisk. Jeg er skuffet. Ja, men han har fået at vide, han skulle blive der. Han har fået at vide, han skulle blive der, så han gør ingenting. Den ene, der slår ud. Hvad? Han bider og rammer ikke. Og den anden derovre, han prøver også at bide dig, Kravius. Og han rammer, han har 12. Hvad siger du? Jeg ved det. 30. Rammer klasse 10. Så du får en. Bare det her. Det går godt på terningslag lige. Ja. Er det en, du er en god I har smidt mig. Det bliver jeg rørt af en terning. Hvem skal tage det? Og så er vi store fætter. Han krasser ud efter Booster, fordi det er lige ham, der er foran ham. Så igen. Crit. Eller hvad? En etter. Et. Han stikker hånden ind. Hans arme sidder fast i jorden. Han har det ikke. Ja, hans ene hånd sidder fast i jorden nu. Han sidder svinget sidder bare fast i fanget. Han ser virkelig udmattet, og virkelig, han har det ikke særlig godt. For satan, han har det ikke godt. Carl, det er han dig. Han snubler ikke eller noget, eller hvad? Jamen, vi kan bruge en klar med en bil mere, og så sender vi den afsted mod den røde. Mod den røde? Jeg kan stadig ramme, ikke? Går ud fra. Der er ikke noget, der har flyttet noget. Men han bevæger sig sådan fra side til side. Ja, han sådan... Så det kan... Det kan jo ligesom i... Nej, det kan han ikke. Det er fordi, han står ligesom i Mortal Kombat. Finish him! Så laver op. Med pinen lige sådan, ikke? Så lige det, han sådan... Nå, det var da træls. Det var noget movement. Lad os gå lidt tættere på her. Gå lidt tættere på, yes. Shake! Så er min tur. Det er, du er heldig, du kan. I princippet. Han står der. Det er tredje gang, han står der. Og dinker. Han har det ikke. Jeg prøver at stikke igen. Jeg prøver at stikke ham igen. Og så... Spiritual weapon oven i hovedet på ham. Nej, okay. Nej. Hvor er den taget? Hvad er det min? 16. Og du rammer første gang. Ja, okay. Så du... Jeg får det tænder. Du rammer... Hvor meget damage? Det er 4. Ja, han er tot. Yes! Og du fortæller. Så bare lige... Så han står der, og han havde faktisk kun et hitpoint tilbage, hvor han stod der. Ramte du ham endelig, det var bare en herlig følelse. Og han falder meget til jorden. Og den store mand, han er simpelthen færdig.
Du har stadigvæk din spiritual weapon, det kan du jo ikke bruge på ham, fordi han er jo tot. Så fyrer jeg den af på ham, der står over ved... Kravius. Ja, bare for at være rar. Yes. 9. Hvad var det plus? Det er plus 5. Så vi plus 5, vi rammer. Det er en D8. En D8. 7. 7. Han er bloodied nu. Slam mig en bloodied. Så er det. Men, jamen, jeg trækker min dagger, det er vel godt at... Det kan du sagt, ja, jamen, fordi jeg, din spyd sidder som sagt fast. Hvad med den der sikkel? Den... Hvad? Sikkel. Det er jo sikkel. En lille læ. Har sådan en. Ja. Mm-hmm. Action. Action. Ja, ja, ja. Men jeg ved ikke, om den går i stykker af det. Så er det eller hvad? Den har du... Ja, det er jo. Ja. Jamen, jeg tager min dagger. Så er det plus 1, eller så er det plus 2. Ja, jeg kan lave det igen. 7 plus 2, du rammer ikke. Nej. Så er det Buster. Nu er ham, der stod foran dig, han er jo sådan lidt død. Men han er døende. Han er døende. Ja, men ja, lad os bare afslutte ham her. Hopper op imellem. Nej, hopper ind foran her. Du hopper ind foran ham, så du blokerer for Carl. Ja, jeg står ved siden af ham. Nej, du mener... Carl. Ja, det gør jeg faktisk. En 20'er! Oh, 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 oh. Ja, det var også... Så du blev hoppet på den der. Yes! Den er død. Se, så rammer du jo. Hvad er det, man glæder af eksen, eller hvad? Du skal med en 12. En 12'er. Se, så har du allerede slået en 12. Jo. Og så hvad der er at komme oveni. Åh, det er rigtigt. 9. 9. 9 plus 12. Ja. Oh, plus er... vild. Plus rage. Plus... Det er vildt. Det er død. Det er arter ved. Hammer ham bare. Pow! Så flyver han ud af byen. Dan, hvorfor gør du ikke det på den store af dem? Ja, fordi det regnede jeg ikke med at kunne gøre. Er du syg? Man. Men han er jo også blevet ramt, så han er også sådan... Han er den sidste, der er tilbage. Han har jo fået det lyn i hovedet der. Nu er det så hans tur. Han har det ikke særlig godt lige nu her. Han ser lige, at chefen han er død, og hans kammerat er død. Så det han gør her, det er, at han stikker af. Oh, så du har en attack of opportunity. Oh. Skal jeg se med rammer, eller skal jeg... Du skal bare... Men du må selv vælge, hvad du skal lære med ham, eller hvad? Jeg slår hårdest. Så bliver jeg slået ned mod hans ben. Du vil slå ned mod hans ben, yes. Og kommer til at falde til manden. Ja, det gør jeg ikke. Det er plus 5, 12. 12. Ja, plus 4, hvis noget. Du rammer lige præcis. Jeg skal lige se, om det er plus 4. Det er det, plus 4. Ja. Så hvad for en skade har han fået så? Han får så en lille sød D6'er her. En D6'er, det er 4. 5. Nej, hvis det bliver slået, så er det plus 2, så er det 6. Så er det 6. Så er det der. Han er bloodied nu, og han er også prone, så han skal bruge halvdelen af hans movement for at komme op. Så smid lige den der på ham. Er det ikke? Nå, han er bloodied. Han er bloodied, ja. Sådan der. Prone. Back to the top of the round. Nu er rød, han er jo væk. Yes, og jeg løber alt, hvad jeg kan hen med min dagger. Det er ikke din tur, bare Carl. Og så er det shake. Nå, er det fordi, du er siger, venter du? Ja, det var det. Hun var jo sådan foran dig. Han er kildt. Ja. Så går jeg herover et smut. Og okay, okay. Nu hvor han er prone, så har du disadvantage på at ramme med bue. Ah, ja, fordi han ligger ned. Du kan også jeg kan ikke nå så langt. Jeg kan nå hertil eller sådan noget. Ja. Ligger på jorden. Det var nuggets på ude i går. Nej, ja, men det er der, man kalder en henrettelse. Vi kan ikke gøre så meget andet, når du skyder med buen. Skyder med buen. Disadvantage. Så det er den laveste af de to. 6. 17, så 6 plus 5, 11. 11, det når ikke. Du rammer ikke. For mig? Så er dig. Så vil jeg løbe hen og lave power pile drive. Men spyd den ned mellem benene, så ned i den. Okay. Ja, kan du komme derhen? Så med bagenden op, så du kan komme derhen, ja. Så du laver en attack. 11 plus 5. Du rammer. Nej, 4 er det. Det er, du rammer stadig. Og så er det en D6. 7. Så du løber derhen, og så op med spydet, og så laver du ligesom Sangif fra Street Fighter, hvor du laver den der snor rundt der, så
Og han bliver bare splattet ud, spidet fast til grunden. Og I har nu besejret Segul's Auster Peacewood. Alle sammen. Alle sammen. Congratulations. Skal noget tog? Ding, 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 ding. Togen er der stadigvæk. Men I kan så fornemme nu her, at de her gulser, de havde ingenting med togen at gøre. Det er bare nogle, de har sniffet sig frem til, at der var mad i den her by her. Mm. Altså lige. Og så er de simpelthen bare kommet derhen. Så lige nu. Lige nu. Der er der ikke flere ghouls. Hvad med til ham? Røde. Loot. Havde de noget på sig? Du skulle have, du river tænder ud. Jeg vil have hjørnetænder. Du vil have hjørnetænder. Hvis vi har spids i hjørnetænder, så vil jeg have hjørnetænder. Hvem er ham, der slog hjælp der? Skal også have tænder på ham, der lige slog hjælp der, og ham, der slog hjælp der? Fire tænder på ham, den store. Og hvad med tænden der og tænden der? Ham der er helt hen i butikken, er jeg ikke over ved. Selvom jeg husker ham. Jeg tror ikke, de små de har så gode tænder. Det er mere den store, der er mere. Det er den store, der er sjovest. Jeg bruger også lige lidt tid på lige at finde halvdelen af mine pile. Ja, hvor mange? Jeg har skrevet fire. Fire, så du kan finde to. Det er sådan, når man er bueskytte og bruger pile afsted, så kan du godt finde din egen pile igen efterfølgende, men der kan du kun finde en halvdel af. Du skal lære Fletch. Skal du have den der igen? Yes. Kan man bruge på nogen måde eller anden måde, hvis jeg nu prøver at undersøge de her uhyre, så man har lidt bedre advantage næste gang? Jamen altså, nu har jeg jo egentlig kæmpet med rigtig mange af dem, så I har rigtig god advantage, hvis de kommer igen. Og I ved nu her, at deres AC den ligger på 12, hvis I vil huske det. Ja. Og de har cirka omkring 22 hitpoints. Ham den store, han havde så 40 i hitpoints. Hvad var han? Han var en ghast. Ghast, ja. Som en gul leder. Så dem her, det var ikke feral? Nej. Okay, det var bare normalt? Det var bare normalt. Gules, der havde sniffet sig ind til Peacewood, fordi at der var mad og sådan noget. Yes. Forholdelse. Vi skal også ind i smeden og kigge. Mm-hmm. Så, hvad gør I nu? Jamen, hvad tid på dagen er vi efterhånden? Det er et godt spørgsmål. Jeg kunne godt tænke mig at long rest faktisk snart. Det kunne jeg også. Mm. Det ved vi ikke. Det ved vi ikke. Det ved ikke, hvad tid det er på dagen. Ja, det ved jeg. Men, I kan jo sagtens tage en long rest et eller andet sted. Jeg tænker at hoppe herind, og så gør det. Hvad med at gå ind i kirken? Ej, sammen ham der. Jeg tror ikke, du skal sove sådan ham der. Ja, jeg tænker nu også kirken. Vil du gerne dagen? Men det er jo sammen med at gå ind i smeden først, og se om der er noget. Så jeg vil helst gøre det først. Jeg har 2 HP tilbage, bare lige til info. Så. Okay. Vi går lige i kirken. Og jeg har ingen spil, også nogen af jer. Og... Du har din spil. Og jo, men den kan hæve mig 6 max. Nå, lad os gøre det. Vi går herinde og finder en fint til ham. Hvem er vores assassin? Han skal med. Hey, kom tilbage! Han følger efter. Ja, jeg skal bare sove sammen. Kan I huske, hvad er kodeordet, hva'? Nej, fordi det er... Drengene på ad går væk. Kirk klokker. Kirk. Så. Hvad så I derude? I stod sådan en stor rød dæmon, der var 3 meter høj. Jeg kan så se, at ham her, elveren her, hans øjne, de lyser helt op. Han er virkelig hvid i ansigtet nu. Kæmpe stor. Og så bliver han bare nakket med den mindste af os. Ham der. Og hvad hedder det? Nå. Kæmpe stor. Jamen, til lykke må det jo være. Og resten, hvorfor der er børnefødder rundt omkring i butikkerne? Og sætter stor hjælp. Det ved jeg ikke. Jeg har jo ikke været ude af... Har du hørt børn grine, græde eller... Nej. Råb. Jeg har hørt børn græde, men det... Hvorfor har du ikke lukket børn ind i kirken? Jamen, jeg forsøgte også at kalde på dem, men det var ligesom om, at alle... De blev ligesom besat af den her sult her, ville æde alle. Og det var lige meget, om det var børn, gamle eller unge. Det var jo alle folk. Så jeg ville turde ikke lukke nogen herind, men I ser ikke ud til at være påvirket af det. Hmm. Men hvad hedder det? Jeg er lidt sulten. Rationer. Jamen, så længe du ikke er begyndt at æde dine venner, så... Ja, for lidt sulten. Den her samtale er ikke meget drukket tid på at sige, du er sulten på, altså. Det er ikke til at påvirke nogen af jer. Jeg er ikke lidt sulten. Kan vi blive herinde og slappe af? Ja, hellere end gerne. Der er mange bænke. I kan bare tage en plads på en bænk. Har du tæpper? I har jo jeres bedrolls og... Ja, men jeg kan godt lide ikke... Og vi skiftes til at holde vagt. Hvad? Vi skiftes til at holde vagt eller... Ja, det kan I sagtens godt. Nej, det behøver jeg ikke. Ja, han så elver sover ikke. Han mediterer. Jeg mediterer hans bare. Hans long rest, den var cirka 4 timer. Så vi tager en long rest. I tager en long rest. Og tillykke, så er I så kommet til level 3. Så skal du sige det.
Ding, ding, ding. Long rest. Nice. Og så står det her. Hvordan er det lige, vi gør det? Take long rest. Nu tror jeg, take long rest. Yes. Okay. Ja, det gjorde før, men, så, men den stiger. HP'en stiger, ikke? Vi lader lige op. Offscreen. Hej Sinsyn, tak fordi I gad at kigge med. Prøv at gætte. Prøv bare at komme med et bud på, hvor lang tid spillerne det tog om at level op fra sidste level til nyeste level. Lidt for lang tid, så derfor så valgte vi simpelthen bare at cut her, og så blev den her afsnit ikke så langt som den tidligere, hvilket var meget lang. Så jeg håber på, at vi kan få dem ned til de her omkring, ja, i hvert fald 30 minutters tid, 30-35 minutters tid, og så ikke længere, fordi at det bliver sgu for langt, synes jeg selv personligt. Jeg ved godt, der er rigtig mange af de her andre Dungeons & Dragons kampagner, man ser på YouTube, hvor der er mellem 2-3-4 timer, hvor det bare er non-stop. Men jeg kan godt lide, at det hele bliver kogt ned til bidder, så man kan gå til og fra, så man ikke behøver så. Ja. Men tusind tak, fordi I gad at kigge med. Husk nu, jeg har også en Instagram-kanal, hvor jeg laver, den hedder Danish Mini Painter, hvor jeg egentlig maler de her små figurer her, og så kan I gå derind og følge derind, og så kan I se de her små figurer her, større figurer, forskellige figurer, hvad for nogle projekter jeg har gang i derinde. Så vi ses næste gang. Hyg jer!